Ja, der er, wow, wow. Stop wow. lige en gang. Drop the pink. Slut lige på min fede tarm. Ja. Selv smager lort. Hvorfor siger du det fede vold? Og med de ord, vi har gerne byde velkommen til GH, eller med den skønne sang fra Benny. Stup i tarm. What? Den kan jeg få på Spotify. Det kan jeg faktisk. Eller ikke. Det kan jeg få, den kan bestille på Spotify. Benny, welcome. Der er også fedt, heldig. Jeg går lige ud. Vi er i gang med at bygge en mur, som jeg jo nok har fattet på alle de andre optagelser efterhånden. Så er det blevet nævnt hver gang nu. Og der er blevet fundet borgmester, og jeg er blevet viceborgmester som forventet. Så det var bare indrømme, jeg er lige skulle skuffet over, at mine subscribers de ikke har været inde og stemme på mig. Der var ikke to, der havde stemt. Så det var... Selvom at, jeg jo ikke har bedt dem om det, så synes jeg så måske godt, de kunne have gjort det alligevel. Det synes jeg ærligt talt. Men sådan det er jo. Må jeg ikke komme med indskydelse? Det synes jeg egentlig ikke, du må. Hvis Philip han har sagt, at, eller Gex har sagt, at du altid skal være viceborgmester, så vil du jo aldrig nogensinde kunne blive borgmester. Jeg sagde det her valg jo. Det skal du bare være glad for, ikke mig? Nej, skal du starte hele så jeg er lige rundt og lige at fylde op med nogle Schalke-bokser, så folk lige har noget sten, når de kommer frem. Hvad er det, søgt på? Læser jeg lige nogle kister af. Se, hvem der mangler. Jeg kan rigtig se nogen, der bygger på muren lige nu. Nå, jeg gør det, Benki, at jeg sætter nogle kister rundt omkring, hvor jeg lige fylder godt op med Stonebrick, fordi det er jo et super flot design, der har vundet afsnit. Jeg tænker da, at vi alle sammen bygger på muren, gør vi ikke? Jo, det gør vi da, det gør vi da. Jo, altså jeg har lige en gang med at bygge en skudzone. Fyld du bare den op igen. Det er et fælles projekt. Det er det vel, det er det vel. Det er ikke fordi, vi går kreativt eller noget, det gør vi da ikke. Nej. Og skal vi gå ud og kreativt, hvad du sagde? Ja, altså der er bare ikke mens jeg lige optager, fordi det så... Nå, for helvede. Cut. Hov, der var lige en klip i optagelsen. Mit optagelseprogram stod ved lige med at virke. Ja, men, jeg skal genstarte det hver 10. sekund, for det er så desynker lyden. Ja, det er også det. Ja, oh, med Frapso, the good old days. Optag den. Det ved jeg ikke. Måske. Jeg føler, den optager, men jeg ved det ikke helt. Jeg kan se, at det lækker helt vildt i Minecraft, så den optager. Sådan. True. Jeg skal lige... The good old days. Jeg skal lige vise jer noget, jeg har lavet. Hvis I så Promix optagelse, så har I hørt ham snakke lidt om det, men jeg vil gerne lige vise jer det. Promix, han har jo brugt hele weekenden... på at lægge sand ud i sådan et undervandstempel ting. Og det er fordi, han vil lave en... Jeg beslutter mig for, det vil jeg starte på i fredags. Ja, han vil lave en garden for ham. Så er heller det, vi laver weekenden. Ja, lige præcis. Og han har bare siddet og givet den gas, og det har været rigtig godt, og han har fået lavet noget virkelig fedt. Men så var det så, at... man kan sige, at der er flere forskellige måder at lave sådan en Guardian Farm på. Promix har valgt en lidt vanskelig måde. Jeg har valgt en gammel design. Mr. Bernie. Som er en rigtig effektiv og god måde at gøre det på. I fredag morgen, jeg skulle have børn her i weekenden, og skulle rigtig hygge mig og sådan noget. Så tænkte jeg, fredag morgen, hvor jeg skulle lige op. Bum. Så hopper jeg lige ind på GH. Ind i Creative. Ind i kvæle, eller jeg mener, ind og bare bygge. Nå nej, for helvede, dog, jeg har optaget. Ja, vi optager jo noget lort. Og så er jeg i gang med at lave en anden version af en Guiden Farm. Jeg troede, nu er jeg den første på serveren, der får lavet sådan den her. Det bliver pissegodt. Og så kan jeg nemlig levere masser af sea lanterns, millions upon billions, men... billions. Ja. Tænk, vi bruger sea lanterns på muren, jo. Ja, det er pissefedt, Men virker den så, Brian? Ja, det gør den faktisk. Nu skal jeg lige flyve hen til den. Hvordan laver den sea lanterns? Jamen, den der... Det får du Guardians. Guardians, den dropper noget, der hedder Shets. Ja, og den her er den faktisk, og den er super simpel. Den er relativt nem at have med at gøre. Nu skal jeg lige prøve at stå herude lidt, så skal I se den i effekten. Men er der lavet nogle lamper, fik jeg brugt i muren, hvis det var? Ja, lige pt. Har jeg... Altså, jeg har en stack, tror jeg. Det der er med det, det er, at Brian han har lavet den nye udgave med Soul Sand. Ja, hvor man tvinger mig tårfladen med vand, der går lige nøjagtigt. Og jeg vælger at lave den gamle måde, hvor jeg ryger helt området. Ja. Fordi jeg skal bruge området til andet også, og det får I selvfølgelig at se, når det er dumme. Jeg har meget lave FPS herude på grund af boblerne. Ja, de er sultne. Shit.
Det er det, jeg vil undgå. Jeg fucking... Ja, når der går bobler i den, det er jo ikke godt. Jeg er 23 FPS. Shit. Skal der ske? Nå, men nu kan I se, her kommer de i hvert fald. Kom til bobbelhelvede. Dine maskiner lagger serveren, Gags. Ja, det er det kun clients. Jeg har, jeg har bare sådan her en klopperboks fuld med sten. Nu kan I se, her kommer de. Skide godt, Maja. Og nogle gange overlever de faktisk de her dumme svin. Men så kan man jo lige stå her, og så slå dem ihjel. Og så får man også lidt XP ud af det. Ikke alverden, men det er fint nok. Og den droppede sgu også lige noget ink, en ink-sack ned der. Det vil sige, at flexbrunnen bliver også suget op i den. Det er sgu da dejligt. Nå, men nu står de jo for at køre. Vi har en enkelt Prismarine Crystal, der har en enkelt der. Så nu burde det være relativt simpelt at se, hvordan overledes det her det kommer til at køre. Forhåbentlig bliver det pissegodt. Hvordan laver man en silantønbribe? Det gør der med, hvad er det? Er det 4 Prismarine Crystals og 5 Prismarine Shards? Ja, det mener jeg der. Oh. Det er smart, det er det der. That is very romantic. Jeg synes sikkert, at de dropper andet end shards lige nu. Det er så lidt uheldigt, når jeg skal vise den frem, at det så ikke virker. Det, jeg synes, at ærligt talt, jeg bliver lidt ked af det. Det kan være, at det... Altså, jeg vil så godt sige, at den virkede fint, da jeg var derude sammen med dig. Der kørte den. Ja, der kørte den altså på fuld smadre. Prøv lige at bygge mig ud her engang, så vi lige kan få et kig på den. Jeg kan se, der er nogle af de her Guardian røvbananer, der sådan sidder lidt dumt. Lad os lige prøve. It's the ass banen. Ja, det er nemlig. Er der en der gider sove på, lige så vi får noget dag? Yes, jeg har seng her. Thank you, Maja. Maja, du er klar til at gå i seng. Og nu begynder de fandme at spawne ind. Hold da kæft. Så kører de fandme. Prøv lige at se deroppe. Åh, nej. Jeg vil ikke kunne se det, Brian. Ej, men altså, hvor er det smukt, så falder de ned i deres død. Giver mig masser. Hvorfor fanden sidder den fast der? Det giver mig masser. Hvad fanden? Den er sgu da idiot, den der. Det er... Nå. Ja, ja. Det er dumt svin, men sådan. Og det deler du selvfølgelig ud til hele serveren jo. Det er sådan en offentlig farm, ikke? Det er ikke en offentlig farm, nej. Det er en farm. Men Brian, jeg kommer lige ud til dig, så kan jeg da prøve at guide dig over til, hvor min er. Ja, jeg vil meget gerne se, hvor din er henne. Jeg skal bare lige se, om jeg kan finde din. Ja, men jeg er på minus 136 plus 1700, så burde du kunne se mig. Skal vi lige pop? Er det Nemo, der lover, eller hvad? Nej, det var min hund, der lige kom forbi. Nå, og lover. Ja, nu kommer Prismarine Crystal sige, nu vælter det. Nu vælter det ind med gode sager, mundskyld. Money in the pocket and the pata tattoo on the stand by hand. Pata tattoo. Hvad er det, der stand? Jeg flyver rundt. Hvem var det, der lige fløj forbi Promix lortskole? Det var nok mig. Hvor var det, du sagde, hvor du var, Brian? Minus 130 plus 1700. Så burde du kunne se mig. Plus 1700? Yes. Okay, så er jeg på rette vej nu. Føler jeg den eneste, der laver noget med den her lorte. Ja, der er rigtig godt, der er på den side, det vil jeg ikke. Jeg er der givet en hel runde også. Jeg har gået en runde, og nu er i gang med at sætte den højere op i mig en runde om os. Det er... I er pissegode, gutter. I er pissegode. Det er sgu lidt hårdt. Man har faktisk lavet træne ud af farven, ja, Brian. Ja, det mangler vi faktisk, men det er jo bare blevet gemt væk. Ja, så er det jo. Ja, nu skal vi se på Guardian Farm i stedet for, ikke? Skal I lige slappe af med jeres sure hulser? Jeg kan lige ud og ændre noget træ, men jeg kommer ikke med det, så vi kan bruge det. Nej, jeg kommer aldrig tilbage med det. Jeg har altid tænkt på det. Så bliver jeg faktisk rigtig ked af det, når jeg gør sådan der, gutter. Jeg bliver faktisk rigtig ked af det, når du henter træ og ikke kommer med det, så vi kan blive brugt det. Jeg har ikke sikkert hjælp med muren, for jeg er ude og hente træ. Som vicemester, så vil jeg gerne lige bede jer om at lukke røven. Og sådan det. Det er så godt. Maja, hun er blevet borgmester, og jeg er blevet viceborgmester. Gekson vandt faktisk borgmesterafstemningen og udnævnt mig som viceborgmester. Altså uden at man kunne gøre noget fast. Ved det. Ja, fast viceborgmester, fordi han ville jo give sin magt videre. Ja. Hvilket jeg synes er meget elegant og flot gjort. Han er jo den sande hersker. Ja, det skulle så uddelegere os med en tvekamp, ikke? Altså med Maja DG. Ja, så vandt overlegent. Som Diggy vandt meget, meget overlegent. Ja, Benny, han, det var næsten som om Benny han ikke gjorde det. Ah, Diggy, han startede lidt mere at sige, jeg gider ikke Diggy, jeg gider ikke Benny her til den. Det var trick, det var trick. Han stod der, jeg kommer om. Så nakker du Benny i ryggen med Sverige. Du stod mig, eller hvad? Jeg kan da godt se, at FPS'en er temmelig lav herude. Ja, det er ikke rar. Hvor skal vi hen til, at jeg kan få noget FPS igen? Jamen, vi skal skrue ud over den her vej. Yes, så kan vi. Så du kan følge med.
Hvor har jeg lagt min FPS ind? Ah, så er der FPS tilbage på Daddy. Hvor bliver du rigtig, hvor det er? Jamen, det er lige foran dig. FPS depot der. Du kan se, hvis du kigger til venstre her, så er der faktisk også en lige her. Ja, lige nøjagtigt. Åh, oh, skal lige der til højre. Så gerne. Det var der. Det lyder meget hårdt nemt. Holy shit, Promic. Holy crap. Det er det, jeg har lavet i weekenden. Det var derfor, det var så sjovt, da du så sagde, at du havde lavet den der. Og du kan godt se, at det giver mening, hvad DG han siger. Holy fuck. Ja, det, må det, så det er det gamle design, jeg er i gang med. At tømme. Det var satan. Det er så stikke op i røven. Nu har Brian så allerede midt marked. Nej, det har jeg. Ved du hvad, han kan få lov til midt marked lige så meget, han vil. Fordi jeg har også andre planer på det område her. Ja, det finder jeg ud af. Man kan jo lave meget, mange spændende ting i sådan en Batman her. Det er jo... Man kan lave en friendly mob farm. Ja, blandt andet. En community mob farm. Det er den fælles. Er det den fælles? Nej, det er det ikke. Det er ego farm, du. Kræftet, man laver jeres egen efterhånden. Det er godt nok stort, det her bros. Holy shit. Yep. Hvis du ikke har lagt mange til med bros, så har det med at lave store ting. Det er som om, han kompenserer for et eller andet. Jeg kompenserer jo for noget andet, og sådan er det jo. Ja, det har vi snakket om tidligere. Det skal vi selvfølgelig ikke have med på en optagelse. Eller, ja, vi har faktisk snakket om cirka 360 gange efterhånden. Først skal vi ikke... Gæk som mig, hvordan går det med jeres sætning? Det er jo faktisk du, vi skal snakke om det, hvis det endelig er, ikke? Jamen altså, kvinder skal stoppe med at sige, det giver sex. Ja, det var faktisk mig, hun sagde, hun giver Gæk sex, ikke? Ja, du siger jo også, at du får sex. Jamen, altså... Det får du sgu også. Jeg giver sex. Giver det ikke, du får det også. Oh ja, ja, men altså... Det er jo bare noget, man siger, at man giver dig sex, altså det er jo ikke være, fordi du, jeg, altså det er ikke en fælles. Jamen kan det da for helvede ikke være lige meget? Jeg siger jo ikke, at du voldtager mig. Oh my god. Åh, det har du tænkt mig at prøve. Det kan han jo heller ikke, vil. Man kan ikke voldtage sin kæreste. Det kan man godt. Altså, hvorfor? Man kan ikke voldtage sin kæreste. På mine optagelser, I gør det der. Hvorfor? Det gik lige så godt. Kan I bare være søde? Bare lidt. Hvad var det, der gik så godt mig? Altså optagelsen. Ja. Nå, jeg troede, det var at blive voldtaget. Rigtig. Sådan, jeg synes, du skal lægge mærke til, hvem der startede det. Ja, det er det. Benny. Det er bare det i hvert fald ikke. Det er fordi, Benny kan rigtig gerne snakke om sådan nogle ting. Benny, hvis ikke han kan gabe optagelsen, så starter han andre mennesker. har du nogle problemer, Benny, du gerne vil ud med i din seksuelle Ja. Så lad os da tage mere på Brians video. Ja, lad os da tage mere på Brians video. Jeg har det faktisk ikke så godt lige nu, okay? Oh my fucking god. Jeg vil da godt forstå, at der ikke har. Er det der slik der, der har gjort noget ved Pikkemanden? Jamen altså, det er faktisk ikke Pikkemanden. Det er faktisk mere tanken. Hvad? De sidder om og voldtager hinanden, og jeg må ikke sige Pikkemanden. Jamen, jeg snakker ikke om voldtaget, vel altså. Slik på Pikkemanden har sgu aldrig skadet noget, DG. Oh my god. Det er faktisk det er en god ting. Det er derfor, de fleste folk, de får hunden til at starte med... Nej, vent, hvad? Nemo! Same, man. Hey, nej, han ligger lige så godt, Nemo. Nå. Bare kom her, der skal bare lige lidt til den show. Hej, fast doggy. Nå, jeg har noget tre til. Hello, daddy. Ja, det er jo godt. Kan du så tænke dig eventuelt at sætte det, eller var det ja, bare... Ja, jeg er sgu da på vej, men jeg skulle lige hente det der, der er irriterende, det der sure... Ja, og de har haft travlt med at vise af mod ting frem, i stedet for at lave på ugen. Kom her og knokler, mand. Arbejdsklassen, ikke? Arbejdsklassen er i gang. Det er jo rigtig arbejde, det her, ikke? Det er hårdt arbejde, du. Der, som murer vil jeg sige, at det er hårdt. Det slider. Hvis jeg var shackcrack, ikke, så er det pisse. Du har noget mere af det der sten, jeg har lavet tør? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt lige brække. Jeg har lagt en shulkerboks. Det er dig. Jeg har lagt en shelter box. Du giver mig 2 stacks til den, altså. Ja, jeg har jo lige, skal lige have min box frem her, ikke? Hold nu kæft, den mur her, den bliver grande. Ja, det var bare en af 3. Ej, smid du det dernede, mand, hvad fanden? Jamen, du skulle stå og skrive. The Great Wall of Gæ. Kattegat. Skal du have noget, skal have noget 3 der, boys? Ja, det kan du da være rart, hvis du begynder at passere noget 3 her imellem her. Det kan du da tro, jeg vil gerne vælge. Det vil jeg meget gerne. Det kan jeg lige meget gerne. Hvad er det søde, der er creepy? Jeg har faktisk også... Jeg har faktisk også... Okay. Yes.
Hvad fanden skete der? Det er pænt, der står cremer ud over mig. Jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg har gjort for at fortjene det der. Det synes jeg, at du er bagligt. Jeg kom bare lige forbi, altså. Kom da mig lige i ansigtet, åbenbart. Men sådan, du klagede ikke, vel, Brian, altså. Du klagede ikke. Så. Og det gør han jo faktisk lidt lige nu. Han sidder faktisk og klager. Det vil jeg faktisk godt. Men ikke under handlingen, der klagede han ikke. Altså, der åbnede han bare sin mund lidt. Det gjorde jeg faktisk. Det var bare sådan åbne mund lidt der. Hvorfor er det lidt ligesom med kvinder, ikke? Først så siger de nej, og så siger de simpelthen nej, og så siger de fandme nej igen, ikke? Og så ved man jo ikke, hvad det mener, vel? Først så siger de nej, og så siger de nej, og så siger de kraftedeme nej en gang til, ikke? Der er ikke så til, altså, det betyder faktisk ja, ikke? Så... Det er faktisk rigtig svært, ikke? Nej, og nej, ikke ja, ikke? Men hvad? Ja, to nej, ikke ja. Plus og plus skal jeg give. Men hvor langt er der imellem plus, de her? Hvorfor? Hvorfor er der ikke noget? Ja, det er kun det knæk, der har jeg valgt at fjerne den simpelthen. Du kan bare pløje to ned. Hvorfor skal der bare være der knæk? Hvorfor skal der så? Hvad fanden er det for noget? Kan vi lige få den byggesagkøn de her? Men det er bare byggemesteren her. Du har praktikanter til at rende rundt og lave mur herovre. Altså, hvor er han for helvede? Fuldstændig ude af kontrol. Bag ægget. Okay. Han skal jo lige gå og tage en taxa. Han skal jo fandme gå, jo. Han har ikke nogen fingre. Det er da godt for de vinger på, DG. Det er ikke til at holde ud at have en Minecraft-spiller. Nej, det er ikke det for bøsser. Prøv at blive voksen, mand. Kæft, så springer du ud af skabet og får et par vinger på, mand. Ja, som en sommer. Han er rundt og leger fire, mand. Yes. Det er sgu da pisse bøs. Hvad siger du, mand? Du sidder og spiller børnespil, DG. Stop nu. Ja, lad dig være. Kæft, men jeg sidder og spiller Minecraft. Spiller rigtig mandspil som Fortnite, ikke? Come on. Så du godt, du kan finde ud af det, mand. Din bøsekal. Altså, hvad fanden? Det er jo helt galt, det her. Det er jo helt forkert. Jeg ved ikke rigtig... Nå, men altså, så vil jeg da smut og sige tak for den her gang. Der skal... Nå, så smutter vi allerede, hva'? Vi skal rappe. Jeg er på vej over og alt muligt. Ja, ja. Men du kan da for fanden godt lette din røv at komme over alligevel. Det skal lige gå over. Tre episoder for dig at komme herhen, det gik ikke, men når du kommer fingre. Hvad der så, Benny? Så tipper han. Fucking snu. Prøv at se herovre. Hvad er det for noget, I sidder og snakker om? Prøv at se, hvad de har lavet her. Prøv at se her. Hvorfor er der to? Ja, hvis vi nu lige går udenfor og kigger, så kan du se, den er helt gale herude. Nej, har du sat to? Hold nu kæft, mand. Måske, kan du se, der er tre her? Hvorfor er der to hvad? Jamen, det blev vi jo enige om til at starte med, at vi lagde muren op først, og så satte vi træet ind på bagefter. Nej, men de har prøvet at kigge rundt. De har sat tre der, og de har sat tre der. Nej, jeg har bare pløjet væggen færdig. Der var tre forvejen, så jeg pløjede bare udenom. Ja, sådan er det. Ja, jeg bygger bare en mur. Sørg for, at den er lige høj begge sider, cirka. Ja, og så kan du vi fyrer. Anden. Ja, du kan ikke skulle ikke fyre ham. Vi har skulle ikke fyre. Du skal sgu da ikke skyde. Du skal sgu da ikke skyde på vores dommer. Jeg er chakbar. Hey, du kan altså ikke dræbe folk. Det er ikke aftalen. Hvad fanden er der gang i, mand? Skal jeg blive beskudt? Jeg går og knokler med den her bøsse. Det er der dommer jo. Du skal gøre noget ved det. Nej, jamen, så sagde jeg også. Du sagde også, at jeg var bødel, det er rigtigt. Ja. Nedtur, DG. Nå, men inden DG han bliver slået ihjel, så vil jeg sige tak for den her. Jeg har skudt dig en gang. Sige tak for den her gang. Ja, det var det. Har Promic udspioneret mig, og har en tyv stjålet ideen om sin Guardian Farm fra mig? Hvorfor underkender Gex Guardian Farmen? Føler han sig montruet? Benny synger meget, men hvorfor lader han dog ikke være .com? Snyder DG ofte, når der er tvikamp, og er det den eneste måde, han kan tæve frøen på? Er Maja en giver eller en modtager, og er det noget, hun har aftalt med Gex? Få svarene på disse spørgsmål og mange, mange flere i næste episode. Måske.